Den har ikke siddet ordentligt, så. Jamen, det er jo så lidt strøm til. Ja, ja. Skal den ikke Når I nu har sprunget en pære, så vil jeg gerne have, at I prøver at finde en anden pære over i det her. Hvis I havde en 6-volts pære, prøv at tage en 1-volts eller 2. Altså prøv lige at tage en anden, og så prøv at se, hvad er forskellen? Hvad gør det for jer, hvis I har en anden type pære i? Det er noget, det der er mest. Det er fejl af lort eller kredsløb. Den bliver også ved med at stå på 0. Ja, det gør den. Så tager de ikke Jamen, nu står det 10 watt. Prøv at skrue ned. Prøv at skrue lidt op. Det var en god pære, hva'? Hvad sker der her, børn? Hvorfor sker det her? Hvad er omregnet? Er vi ved at være... Prøv igen, eller hvad? Godt. Har I sådan en plan på, hvorfor den ene her springer, som den gør, den anden gør, som den gør? Nej, for lortet virker ikke. Jeg har sprunget. Ja, ja, men jeg vil ikke til. Lidt af Har de det? Prøv lige at være ops her et øjeblik. Det apparat, vi har herovre, der sidder der en sikring i. Og den sikring, den sidder simpelthen her omme bagpå, så jeg kan skrue den ud. Og så kan jeg sætte den ind igen. Og det er ikke fordi, at den ikke kan, altså, den kan sagtens bruges igen og igen. Men når de springer en sikring her, hvad gør I så? Så kortslutter I rent faktisk også. Og i det øjeblik, I kortslutter, så springer sikringen ud. Og det vil sige, at så skal jeg have skiftet den her sikring. Det her, det er et af vores gamle apparater. På nogle af de sådan mellem halvgamle, der sidder der sådan en kontakt her på et eller andet sted foran på, hvor man skal slå den til. Den kan springe ud eller slå fra. Så der kan sidde en sikring sådan et sted på foran på den. Jeg tvivler på, at der er ret mange skoler, der har den her med sikring om bag i mere. Men den der med den foran, det vil der være nogen, der har. Der sidder også en knap et eller andet sted på